Ja, jeg var lidt spændt op til, og ja, det var lidt sådan, hvordan skal man nu finde ud af, hvordan stemmer man, og hvor skal jeg sætte krydset hen og sådan noget. Så det var meget spændende. Jeg satte det ved SF, ja, og ja, jeg tænkte, det var sådan, det var der, at den passede godt i forhold til mine værdier, og hvad de ligesom havde af mærkesager, i hvert fald ved deres spidskandidat. Så det er vigtigt, at man ligesom også bidrager til samfundet, og at man ligesom, altså, man ved, at man gør en forskel, selvom det kun er én stemme.